Jamen det var fedt. Jeg synes, at vi sætter os på det fra start af. Jeg synes, at med den her fantastiske kulisse, som virkelig bobler og koger, og alt hvad man kan sige om dem, det var virkelig, virkelig fedt. En god kamp fra vores side. Jeg synes, at vi lykkedes rigtig godt med tingene defensivt. Forholdt Hoxer især rigtig godt væk i stort set hele kampen, og lykkedes med vores gameplan. Og så får vi løbet lidt, lavet nogle nemme mål. Og så spiller noget fint angrebsspil, og vi får lavet vores mål, så det kan vi leve med. Jamen, det var sjovt. Der er ingen tvivl om, at de her kampe det er blevet lidt en rivalisering gennem de sidste par år. Vi kæmper om medaljerne, og nu var det også en topkamp, hvis man kan sige det, allerede så hurtigt efter så lidt kampe. Men det var en topkamp, og det synes jeg også, at det sådan lidt kulisserne fik vist. Der var smæk på, og der var fyldt hal. Jeg synes jo, at vi trækker det lidt til stå i kampen, så det var fedt. Men det er jo sjovt. Det er jo altid sjovt at vinde. Som du selv siger, vi har fået en god start. Der er spillet 6 kampe nu, 6 sejre, så det kan vi kun være tilfredse med. Og det skaber selvfølgelig en stor tro på tingene og giver noget selvtillid, som vi kan tage med ind i de næste kampe, og vi skal ud og spille Europa, så det bliver også rigtig sjovt. Jeg synes jo, at vi er rigtig gode i de sidste minutter af hver kamp. Vi har selvfølgelig også spillet tætte kampe, men vi har virkelig været gode, når det skulle afgøres, så det kan vi virkelig godt tage med.